5-årig, med en 5-årig musik og en 5-årig tegneskrift. Det tager simpelthen bare nyhedsartiklen, det er ikke færdigt nu, det skal lægge ud på Twitter og sådan noget, når det er færdigt. Men her er det en artikel om det her med, at der var snyd med elselskaber, der var med, der kom til store politisag ud af det. De giver man den URL, og så genererer den både en 4 billeder og tekster om tingene. Og i det her tilfælde bliver det så til police hack bad people to steal money from big electric company. They got so much money, like 100 million or something. The police worked super hard to find out all the bad stuff they did. Now the bad people go to court and maybe take time out for a long time. Alt der genererer op til her, det gennemløse tegninger, som om det er lavet af 5 år. Yes. Nu er min time gået, men hvis man er interesseret i sådan rent teknisk, netop de værktøjer, jeg bruger, så bruger jeg ret meget tid på musik. Det er fedt også. Man kan med nye versioner af musik, så man kan tage den model, man træner til at genkende noget. Så kan man sortere og bruge den til sin egen tekst. Så bruger jeg og kritiserer meget OpenAI. De er så åbne, det er open source. Det er den, der er bedst lige nu på tekst. Men jeg er også stor fan af open source tekst. Der er en masse open source tekst, både billeder og tekstgenererende modeller, som ligger inden for Hugging Face. Det er jeg stor fan af. Hvis man er interesseret i sådan noget med AI-genereret video, så Runway, der kommer til rigtig godt. TensorFlow JS, der kører tekst direkte i browseren, som vi gør nu. Og så Stable Diffusion, som laver en masse open source ting til at generere billeder blandt andet. Og Replicate, hvis man hører nogle af tingene, som man ikke kan høre på IT-tjenester. For eksempel ligesom vi gør med en e-mail. Så prøv det. Yes. Og det var lige kort, så tusind tak for I til stedene, og kigge på og have en dejlig festival. Man kan godt se, at den har lidt problemer med underlaget. Ja, du får det mere så skævt, men den ikke helt drejet ordentligt. Og det kan det ikke gøre, når det er så ujævnt. Men du får sit bedste. Jeg synes, det meste af tiden gør det ret fint, især på midten. Wow, chat.